kaffe hos mormor. Der bliver fest og ballade. Hele gaden er inviteret. Vi skal også have kage. Men når klokken den slår cirka 5:15, så kommer Lotto i TV igen. Dag hos mormor, spille kort hele dagen og spise al hendes hjemmebag. Men det er bare sagen. Men når klokken den slår cirka 5:15, så kommer Lotto i TV igen. Morfar sidder i stolen, kan næsten ingenting høre. Han er døv på det venstre, men lader det gennem om at køre. Men når klokken den slår cirka 5:15, så kommer Lotto i TV igen. Oh yeah. Så kommer Lotto i TV igen.